Her så den nye opfindelse, en elektronisk postkasse med blandt andet kodetastatur og postmelder. Når man lige løfter her, nå ja, der er post, så trykker man en kode. Nu har jeg bare lavet en fiktiv 4-cifret kode her. Så åbner den, man tager sin post, og når man lukker den, så låser den selv igen. Og så nulstiller den selvfølgelig postmelderen.